Jeg er projektleder, journalist og redaktør i Blikfang og EUD Dream i Region Sjælland. Jeg lægger strategier, skriver artikler og pressemeddelelser og producerer video på smartphone. Hanne har været min projektchef i et par år på 2 meget spændende projekter. Nogle projektchefer blev siddende ved telefonen. Hanne, hun drager simpelthen ud og siger, prøv at høre, der kommer ikke noget fra jer. I må levere noget, og så hjælper Hanne med at få det leveret. Og det betyder, at alle de milepæle, vi har haft i de her projekter, dem har vi nået, og der er leveret på alle punkter. Jamen, Hannes resultater har været mange. For eksempel har hun været med til at fremstille ca. 120 film omkring erhvervsuddannelserne i Danmark. Jeg har produceret små dokumentarfilm af 2 til 3 minutters varighed. Og de her små rappe film skal jo være med til at gøre erhvervsuddannelserne mere attraktive. I produktionen af artikler har man tydeligt kunne mærke, at Hanne også har en master i journalistik at læne sig op af. Min styrke ligger helt klart i fortællende journalistik. Gennem projekt Blikfang har det lykkedes Hanne at skabe et spændende rum for vidensdeling på tværs af erhvervsskolen i Region Sjælland. Det har været en stor fornøjelse at få lov til at dykke med ind og lære, hvordan man laver film på smartphone. Prøv at se der. Der er meget blå, ikke? Jo, der er du blå, der er for meget lys fra vinduet. Jeg er cand.pæd i pædagogik og mere end 20 års erfaring i at designe og facilitere læreprocesser. Hanne er meget afholdt. Hun er et menneske, som er glad og som folk kan lide at arbejde sammen med. Jeg har altid oplevet Hanne som meget kreativ, meget dygtig, meget seriøs og meget tillidsvækkende. Jeg er virkelig værdsat at have en rigtig god sparringspartner. Hanne har gjort det ufattelig godt. Men lige nu er det desværre så, at vi ikke har flere projekter. Sådan foldede mine kompetencer sig ud på Køge Handelsskole gennem 2 år. Har du lyst til at se, hvordan de eventuelt kunne bruges i din virksomhed, så kontakt mig for et uforpligtende møde.